Vejen Kommune i Syddanmark har udpeget et område ved landsbyerne Gesten og Revsing til mulig energiproduktion i projektet Energipark Revsing. Planprocessen har stået på i flere år, og der er endnu ikke truffet en endelig beslutning. For de berørte familier betyder det, at mange livsbeslutninger må afvente. Mange oplever, at livet er sat på pause. Den grønne omstilling og udbygningen af vedvarende energi er politisk besluttet på nationalt niveau. Når disse beslutninger omsættes til lokal planlægning, får de meget konkrete konsekvenser for de mennesker, der bor i de områder, hvor projekterne planlægges. Situationen omkring Energipark Revsing illustrerer, hvordan langvarige planprocesser kan bringe borgere i en tilstand af uvished, hvor mulighederne for at planlægge fremtiden bliver stærkt begrænsede. Energipark Revsing handler derfor ikke kun om grøn omstilling og planlægning. Den handler om mennesker, hjem og liv, der bliver påvirket af beslutninger, de ikke selv har kontrol over. Når staten og kommunen planlægger, kan det tage år. I mellemtiden lever lodsejerne i det udpegede område i uvished og uden afklaring, og de har ikke mulighed for at planlægge deres fremtid. Samtidig afhænger Energipark Revsing af markedet, elnettet og andre systemer. Det betyder, at noget kan være planlagt, uden at det nødvendigvis bliver realiseret. For borgerne betyder det ikke bare ventetid i årevis. Det betyder usikkerhed, pres og et liv, der i praksis bliver sat på pause. Der er behov for at sætte fokus på de reelle konsekvenser af den grønne omstilling. Ikke kun de politiske ambitioner, men også de mennesker og lokalsamfund, der lever med konsekvenserne. Energipark Revsing.dk samler viden, erfaringer og perspektiver fra området og giver indsigt i en side af energiplanlægningen, som ofte fylder mindre i den offentlige debat, nemlig konsekvenserne for familier i de berørte områder. Staten har fastlagt de politiske mål for udbygningen af energiprojekter. Derfor følger der også et ansvar for at sikre, at lovgivning og planprocesser ikke fastholder borgere i langvarig uvished uden afklaring. Situationen peger på et muligt hul i den måde, lovgivningen fungerer i praksis. For i planfasen står lodsejere tilbage uden reel kompensation, samtidig med, at deres muligheder for at disponere over egen ejendom i praksis bliver begrænset. Når planlægning får så vidtrækkende konsekvenser for den enkelte, opstår der et behov for, at ansvaret også løftes på nationalt niveau. Det gælder både i forhold til klare tidsrammer, mulighed for at afslutte udpegninger, og i forhold til økonomisk kompensation i de perioder, hvor borgere er fastlåst i en uafklaret situation. Den grønne omstilling er en fælles opgave, men når konsekvenserne i praksis bæres af få, opstår der en ubalance. Hvis Danmark vil fremtidssikre sin energiforsyning, kræver det også, at ansvaret for de mennesker, der bliver berørt, løftes i fællesskab. Det må anerkendes, at enkelte borgere ikke alene skal bære vægten af beslutninger, der er truffet for hele samfundets fremtid. Det, som efterspørges fra lodsejerne, er først og fremmest ret til at komme videre. En reel mulighed for afklaring og en afslutning på udpegningen, hvis projektet ikke kan realiseres inden for en kort og fastlagt tidshorisont. Den grønne omstilling er et fælles projekt, men de konkrete konsekvenser opleves i særdeleshed lokalt.